blevet spurgt til, hvad for en kaffe jeg laver til daglig. Eller måske nærmere, hvilket apparat det er, jeg laver kaffe med. Apparatet hedder en Aeropress. Det er en tredelt dims med et lille filter, et rør. Og til sidst så har vi sådan en plunger, en gummitud, skubber, en lille prop kan man måske kalde det. I filteret kan man lige lægge et lille papirfilter. Så skruer man bunden på, eller røret på, hælder kaffen ned i her, hælder vand oveni, og så sætter man proppen i. Processen er en blanding af en stempelkande og en kande, hvor man hælder over. Men lad os da få lavet en kop. Vi starter med at lave 11,5 gram kaffe. Rimelig fint kværnet. Så tager man sit filter, så skyller man det lige en gang, så man skyller papirsmagen ud. Så tager man sin kaffe, hælder i røret. Med helt kogende vand, så vander man lige det kaffe, man har. Det skal kun lige fugtiggøres. Og så lader man det stå i 30 sekunder, så det lige får lov til at blomstre. Nu er det gået 30 sekunder, og så hælder vi egentlig bare i med vand her. Godt med vand i. Så sætter man proppen i, og så lader man det stå et minut, så det lige står og trækker herinde i den her. Så lægger man bare en blid hånd på, og så trykker man ikke for hårdt og ikke for blidt. Man kan putte en lille slant mælk i, hvis man er til det. Man kan også bare drikke den, som den er. Men det er sådan, jeg laver min kaffe hver dag. Jeg er igen bagud med løb i den her uge, og det er den sidste dag på ugen, så nu skal jeg ud og løbe 6 km. Det er ved at være lidt en belastning med det her løb, og Anne mener ikke, at jeg kommer over 20 km. Så målet må jo være at komme over 20 km. Nu kan man jo godt lave andre aktiviteter, så nu behøver jeg ikke løbe altså så meget hele tiden. Så hvis jeg lige kan holde 3 uger mere, så har jeg i hvert fald modbevist hende, og så må vi se, hvor lang tid jeg kan holde efter det. Nu skal vi lige have glidt op. Et lækkert hverdag i dag. Det er så sindssygt godt vejr udenfor lige nu, så nu skal vi bare ud. Vi skal ud og stå på skateboard, vi skal ud og stå på boosterboard. Vi skal bare ud, ud, ud. When I think about yesterday. My oh my. My oh my. A kiss and so I did. Så er der ikke mere i dag. Vi ses igen på onsdag. Hej.